Her vil jeg se på, hvordan man bruger skyder i en punkt i en funktion. Punktet hernede kalder jeg så for A, det jeg har valgt en skyder til at være, komma, det samme som funktionen deroppe med min 0,5. Husk, så skal det hedde A, for at den kører med inde i funktionen. Og så er det bare det samme, som der står. Sådan der. Så skulle det meget gerne virke.